Videoen er i samarbejde med Cloud Networks. Join min egen prison server på ip.anvifox.dk, der findes i beskrivelsen. Hvad så? Anvifox her, og velkommen tilbage til en anden video. Jeg er blevet glad for mit kamera, min green screen, igen. Jeg er stadig i gang med at eksperimentere lidt med det, så hvis det flækker lidt, eller jeg får et hul i hovedet, eller andet, så vær over med mig. Det skulle ikke være første gang, der er nogen, der giver mig et hul i hovedet. Altså, du ved, jeg er ikke den kvikkeste. Så jeg beklager rigtig meget, hvis der er nogen, der har slået hul i hovedet på mig. Jeg skal nok være med at dø af det. Super. Velkommen tilbage til en anden video. I dag der skal vi starte på en lille miniserie, jeg har tænkt mig at starte på min kanal. Og jeg vil forklare jer hurtigt, hvad den her videoserie kommer til at handle om, indtil jeg kigger på den flotte skov her i baggrunden. Velkommen til min computer, by the way. Den her video, det er sådan lidt mere, hvor jeg viser jer nogle forskellige ting, og jeg prøver at lære jer ikke så meget om, hvordan man scripter, men hvad for nogle scripts, jeg har lavet, og hvor I kan finde dem. Så jeg laver jo scripts online, og jeg sælger også nogle af dem, og jeg har okay succes med det. Folk er rigtig glade for dem, jeg får rigtig god feedback på det. Jeg har lavet diverse systemer og laver hele tiden nye. Og i de her videoer, der vil jeg gerne prøve at give nogle af dem væk gratis. I den første videoserie her, der vil jeg, i den første episode af min videoserie her, der vil jeg ikke lave nogle giveaways på dem. Og det er fordi, at det script, jeg skal vise jer, det er gratis, og jeg vil lave et link til det i beskrivelsen. Og, men hvis jeg reviewer eller viser, hvordan I bruger nogle af mine mere premium scripts, dem jeg tager penge for, så laver jeg giveaways i mine videoer, hvor jeg giver dem væk gratis til jer et par stykker af jer. Også ligesom for, jeg ved ikke, give noget væk. Jeg synes, det er sjovt at give ting væk, der er gratis. Det elsker folk også. Folk elsker gratis ting, og I kan få lov at bruge det på jeres server osv. Den første video, vi skal lave i dag, den handler om valuta. Og valuta, det er mit custom økonomisystem, der fungerer fra 1.8 til 1.14.4 og 1.15. Så det er meget versatilt, når det fungerer til alle de her updates. Det valuta kan, det er, at det kan alt det, som Essentials Echo ikke kan. Plejer jeg at sige, og det er, fordi jeg er rigtig, rigtig træt af Essentials Echo. Jeg kan ikke give mig hele skylden for det her. Jeg har scriptet rigtig meget af det, og programmeret størstedelen af det her system selv. Men noget af det har jeg fået hjælp til en af mine gamle kammerater, med navn Mr. Nissen, til at sidde og lave det i dag. Navnet det, jeg kalder nullpoint-systemet, eller formateringssystemet i scriptet. Det er det, der formaterer jeres tal med punktum og komma og sådan noget. Det har Mr. Nissen været behjælpelig med at lave, fordi at noget af det her bliver ret avanceret. Jeg er ikke kammerater med Nissen mere, så det er også derfor, jeg har valgt at ikke sælge det her script, fordi at han har været med ind over det. Og så er det også fordi, at det her script her, det bruger alle mine andre premium scripts til at fungere. Det vil være mega unfair, hvis jeg også tog penge for det her script. Så er det sådan et, betal 10 kroner for det her script, så jeg kan betale 15 kroner for det her script. Det går ikke. Så jeg valgte at give det væk gratis, og der er et link, hvor I kan hente det i beskrivelsen, hvis I kan lide det. Først og fremmest, så vil jeg vise jer her, hvordan det fungerer på cloud, og hvad det gør på cloud networks. Og så bagefter vil vi hoppe ind på min testserver, så vil jeg vise jer, hvordan I bruger det. Velkommen til cloud. Så hvis man skriver skrådstræk valuta, det var ikke valuta. Valuta, bum. Så får man sådan en liste af rød af dem, og nogle grønne for alle. Så de grønne to commands dernede, det er det, alle kan skrive. Skrådstræk money, skrådstræk penge, balance, du ved. Og så er der VTOP, baltop. Jeg kommer lige til det. Så valuta, det kan rigtig meget, og du kan reset spillere, sæt spillers kontoværdier og sådan noget. Det er et pengesystem. Og der var en, der skrev i en kommentar inde på, han har ikke købt det vel, eller hentet det, eller prøvet valuta, men han skrev bare i en kommentar, om det ikke var en nedgradering, altså på mit landlord-system, om det ikke var en nedgradering, og han det her, han ville hellere vil have Echo. Og så jeg tænkte, ved hvad, jeg synes virkelig, jeg skal lave det her, den her video, fordi jeg synes virkelig ikke, at det er en nedgradering. Der er ulemper ved systemet, og jeg vil gerne være åben omkring de ulemper, der er ved valuta. Den største ulempe, der er ved valuta, det er, at alle andre plugins, I henter på nettet og sådan noget, nødvendigvis ikke virker til det her. Valuta har lige nu ikke en indbygget funktion, der kan synkronisere valuta og Echo. Hvis nu de har nogle, lad os nu sige, at I har købt et premium sælge plugin eller andet, som fungerer via Essentials Echo, så skal det være sådan på et tidspunkt, at den kan synkronisere Essentials Echo og valuta, så jeg kan bruge valuta sammen med Echo. Så det er en videreudbygning. Men lige nu, der fungerer det for sig selv. Og det skal I være klar over, at hvis I henter det her, så er det fordi, at I ikke har tænkt jer, at I har tænkt jer at bruge Landlord om et andet system. Mit shopsystem, Lookashops, eller noget den dur. Det er et rigtig, rigtig godt system. Don't get me wrong, det er et rigtig godt system. Men det skal de have den der Essentials indbygning for, at det kan bruges sammen med alle de der plugins, I henter på nettet. Nu ved I det. Så
hvis I skriver skråstreg i bal, eller whatever der står hernede, så står der, hvor mange penge I har. Kort og præcist dernede, der står, jeg har 1.187.363,99 kr. Det der, I kan se, der står med kommaer og punktummer og sådan nogle ting, det gør Essentials ikke. Og det der dol, eller det der tegn, det sidste der med den der prik, dyng, der kroner, det kan I selv indstille, hvordan I vil have det, det skal stå. Hvis jeg skriver skråstreg V-top eller skråstreg bal-top, så vil den sende en udligning af top 10 konto på serveren, ligesom skråstreg bal-top vil gøre med Essentials, hvor den skriver Dragonfire.dk, hvor man flest penge i PT efterfølgende kapper, et Magnum, Chickman.dk, shoutout til jer. Så igen, det er sådan, det fungerer herinde, og det fungerer i samarbejde med mit landlord-system, som er det, jeg bruger til seller, og Locashop, som er det, jeg bruger til shop-system herinde på serveren. Så lad os måtte ind på min testserver og vise jer nogenlunde, hvordan det virker herindefra. Jeg har nemlig også installeret det herinde. Så valuta, også installeret her. Og jeg ved godt, den ser mærkeligt ud i chatten med de der linjer og det der. Og det er... gjorde den ikke til at starte med. Jeg skal have set på det. Det er mærkeligt, at den lige pludselig laver sådan nogle linjer og sådan noget. Lige pludselig er blevet for lang. Til at starte med var den ikke lang, du ved, sådan der. Og så lige pludselig så blev den for lang, I guess. Der var et eller andet i vejen. Jeg skal ind og kigge på det på et tidspunkt. Det synes jeg, det er virkelig irriterende. Jeg beklager. Det er en lille ting. Men igen, det I kan gøre med det, det er, at hvor mange penge har jeg herinde? Jeg har 24.000. Okay. Så hvis jeg nu skriver skråstreg V, og så skriver I, altså hvis ikke jeg vokser snakker på, fordi så går skråstreg V, det går ind under vokser snakker, det skal vide. V, G, og så skriver vi... ja, det er vokser snakker. Særdens der. Jeg er også vokset snart herpå, så er vi nødt til at skrive valuta. Og så skriver vi G, og så skriver vi Sky Waffle, og så siger vi... Hvad siger vi? 600, så kan I give mig 600. G, Sky Waffle 600, du modtog 600 natpenge. Goodie! Nu har jeg lidt flere penge. Så igen, det som jeg kan give penge, man kan også skrive GIF, eller du kan skrive G. Det er meget hurtigt at bare skrive G. Du kan også skrive GIF for at give mig 600. Jeg kan også skrive S for Z, og så kan jeg skrive... Hvad er det nu, skal jeg se? Er det T for fjern? Ja, det er T for fjern. T for take, ikke? Take. Og så siger vi Skywaffle, og så siger vi 1000. Bum. Og så, nu har jeg mistet 1000. Bum, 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 bum. Det er sådan, det skal være. Jeg gav mig 600 kroner før, så det er derfor, den tallene er lidt mærkelige. Så det er sådan, det fungerer. Så I kan give jer selv penge på den måde. I kan også... Jeg håber, I kan se chatten, bare du. I kan også... hvis jeg går ind og skriver, det der er rigtig fedt med det, det er, at jeres standardkonto for alle nye joinede spillere har jeg sat herinde på min testserver til 0 kroner. Obviously, ikke? Hvis jeg så skriver skråstreg valuta, og så skriver reset, eller wipe, tror jeg faktisk, det er wipe. Ready. Og så skriver vi skywaffle ned, så bliver min konto reset til altså 0, right? Jeg kan også reset, som jeg var ved at gøre, lige før, og hvis jeg resetter, bum, sådan der, er det wipe? Ja, nej. Jo, okay, så jeg lavede en fejl der. Reset, og så navn. Det der så sker, det er, hvis jeg resetter en spiller med reset, så bliver den sat til 0. Det må jeg ønske, det var mig, der bytte rundt på dem. Hvis jeg resetter på den der måde, så bliver kontoværdien sat til 0 kroner. Det vil altså siges den standardværdi, som jeg har sat ind i options. Og hvis I wiper, som jeg gjorde lige før, så wiper I alle penge på hele serveren. Det er smart, fordi hvis nu der opstår et eller andet, så kan I hurtigt wipe alles folks økonomi, uden at skinne og gøre alt muligt. Og hvis I skriver skråstreg V-top, så skulle den gerne være opdateret med, at den er wiped alle til 0 kroner herinde. Og det har den også. I kan også skrive top reset, hvis I vil lave et reset af toppen, hvis der går noget galt, eller hvis I lige vil reset topmenuen eller sådan noget, så kan I skrive top reset, og så reset, og så fornyer den alle top 10 data. Og top 10 hernede, er by the way, den skriver selvfølgelig, hvor mange spillere der er. Nu er der kun 3 spillere registreret herinde, så den har kun 3 spillere. Men I kan sætte den til, hvad I har lyst til. I kan lave den til en top 20 eller en top 5 eller andet, og det kommer jeg til senere. Så det er det, I kan der. Og så er der selvfølgelig, hvis jeg skriver skråstreg valuta, og skriver P, og så Skywaffle, så kan jeg tjekke en anden spillers kontoværdi, for eksempel Skywaffles kontoværdi her. Og det er fedt nok, hvis jeg lige vil tjekke, hvordan en anden spiller har det og sådan noget. Det er også en admin-kommando. Der er ingen skråstreg penge eller skråstreg ball, altså en spillernavn for at tjekke en andens konto. Det er den der kommando, og det har jeg gjort med vilje, fordi at jeg synes, det skal være admins, der skal tjekke sådan noget. Der er ikke nogen grund til, at spillerne skal gøre det.
Og der er ikke nogen, der har klaget, men det kunne være, at det skulle gøres til en kommando, som spillere også kan gøre, hvis de har permission til det, så skal det være en permission-mæssig ting, ikke? Så det vil jeg kende her, og den formaterer det dejligt og sådan noget. Og der er to variabler med systemet. Der er to variabler, og jeg vil vise jer, hvad for nogle variabler det er, når vi kommer ind i selve scriptet, og jeg viser jer, hvordan det ser ud derinde. Det her er selve sådan, det ser ud inde i valuta, når I åbner det. Og som I kan se her, så er der nogle små options, I kan lave her. Der står ganske udmærket her, hvordan de forskellige ting de bliver sat, og hvordan det fungerer osv. Og jeg vil bare lige hurtigt gå det hele igennem. Prefix, det er, hvad valuta hedder i chatten. Som standard er det bare valuta på den her måde, og I kan ændre på, hvad I har lyst til. Det er det, der står i chatten, når I skriver kommando og sådan noget. Valuta, det er valutaindekset, så det er dem der, det kan være dollartegn, det kan være altså jeres pengesymbol, I har valgt at bruge på serveren, ikke? Og standardvaluta, det er, hvor mange penge starter du med som ny spiller på serveren, og det er også, den, der bestemmer, hvor mange penge du resetter til og sådan noget på serveren. Den er sat til 0 som standard, og som standard er top 10 V, den er sat til 10, og det er, hvor mange spillere skal det indeholde i top 10, så den kan I sætte til 20 eller 5, eller hvor mange I nu synes top 10 skal indeholde af penge, ikke? Så det er smart. Det er jeres top, whatever I har lyst til. Så er der valuta backwards og valuta suffix. Så valuta suffix, hvis I stiller den til false, så kan I bestemme, om der overhovedet skal være et valutasymbol. Og hvis der er et valuta, altså den er sat som true, right? Hvis den er sat som true, så er der et valutasymbol. Og det er så det der symbol her, det har jeg valgt hernede. Så det kan I kan bare have tallet, eller I kan vælge at have et symbol efter eller for. Valuta backwards, det er hvis det er sat til false, så er valutasymbolet der. Hvis det er sat til true, så er valutasymbolet der. Så kan I customize det fuldstændig, som I gerne vil have det, når det står. Så det er det ting, I kan customize her til. Rettighederne forbeholdt selvfølgelig til Anifox, der gør det. Hvis vi lige går ned igennem koden hernede, så er der et par variabler, I skal tænke på. Så der er hernede to variabler, I skal tænke på. Der er den der hedder balance. .playersUID. Den der variable der er her, det står også inde på, hvis I går ned i beskrivelsen af videoen og klikker på min MC-script sted, hvor I kan downloade scriptet. Der står også, hvad de her ting her de kan. Men den her, jeg har markeret her, det er selve den rå, uformaterede whatever du har her. Det er den rå, fuldstændig uformaterede pengebalance. Så der vil stå 1000432 i eller andet, whatever, right? Så det kan I bruge. Den skal I bruge, hvis I laver jeres egne scripts og vil forbinde det til valuta. Så det her, så i stedet for at bruge players balance, så skal I bruge den her variable i stedet for. Den her, der hedder valuta.account.player, ikke UD, bare .player, det er spillerens formaterede kontobeholdning. Så der står punktum og komma imellem, og der står valutasymbol foran eller bagefter. Den skal I bruge i jeres scoreboards eller whatever. Chat, whatever den skriver til spillerne og sådan noget, så vil den fortælle, hvordan det ser ud der. Så det er ganske fedt. Så det er sådan, den ser ud. Så det er opsætningen til mit valutasystem herinde. Lad os lige gå ind og kigge på, derinde, hvor I kan hente det derinde, så står der nogle flere informationer. Jeg kan lige vise jer, hvad der står derinde. Det her, det er det sted, hvor I henter valutaerne, når I går ned på linket, I har i beskrivelsen. Herinde, der kan I læse alt, hvad der er at vide om valuta, hvad I kan med det, hvordan det fungerer, alle de commands, I kan bruge, yada yada yada, og det vil selvfølgelig være appreciated, hvis I giver det hvis I vælger at hente det, så giver det en lille bedømmelse, det vil være appreciated. Og der står også de to forskellige variabler, jeg fortalte jer om lige før, det står her, bum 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 bum, står lige her. Så det er selvfølgelig at bruge dem, når det er. Så det er mit valutasystem og så videre. Og det er min første video, fordi I skal bruge det her system for at få nogle af mine andre scripts til at fungere, hvis jeg lige går herind. De to røde scripts, der er markeret her, Locashops og Landlord, er begge to premium plugins, som jeg sælger, men som I skal bruge valuta for at bruge, fordi det er det, den bruger som økonomisystem. Så det er ganske smart. Jeg vil fortsætte med at lave premium lort, at I skal bruge valuta til at fungere. Det næste, der vil komme op her, er et bandesystem, der er integreret med valuta.
Så der vil være rigtig meget at komme efter, og der vil være rigtig mange muligheder, når tingene er kommet op med valuta, altså hele den her pakke, der så er. Det er ganske udmærket. Det er alt, hvad jeg havde for jer for nu. Men giv det en bedømmelse. Det vil være much appreciated i hvert fald. Jeg arbejder på det hele tiden. Og jeg laver nye ting til det konstant. Og det er customizable. I kan bruge valuta i jeres egne scripts osv. som vist. Så I kan lave jeres egen ting med det og bruge det som I vil. Det er bare et fully fledged økonomisystem. Så det er mit valutasystem. Så hent det, hvis I har lyst til at prøve det af på jeres egen server. Hvis I har en server, der mangler sådan et system. Det fungerer fra 1.8 til 1.15 endda. Og folk, der har brugt det, siger, det er rigtig godt. Så giv det prøver. Jeg hedder Ulrik, og vi ses altså næste gang. Og tusind tak, hvis du har på den video. Husk selvfølgelig at give den her video et like, et comment og et subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og husk nu at trykke på klokkeikonet for at blive notificeret med mine nye videoer. Jeg laver nye videoer, når det er. Og scriptvideoer, video fra server, anmeldelsesvideoer, vil gentage min serie med igen. Min episode 2 af Transport Fever kommer også på et tidspunkt, men jeg har formateret min computer siden da, så jeg mistede min bitmap. Så jeg blev nødt til at starte forfra, men jeg laver lidt derinde i det, og ser hvad jeg kan komme med. Jeg har også en anden Transport Fever serie, jeg vil genstarte på min kanal her inden længe. Kan jeg huske den serie engang kørte, der hed På Skinner, hvor jeg ligesom kørt med tog, altså kørt igennem dernede. I kan sikkert huske det. Prøv at gå ind på min kanal og søg på Skinner. Jeg har lavet nogle videoer derfra og sådan noget. Jeg vil prøve at genstarte den serie på min kanal. Navnlig den nyere episode med lyd på og sådan noget, det jeg prøver simpelthen at korrigere. Det bliver rigtig sjovt. Så vi ses, folkens, og håber selvfølgelig, at I nød videoen. Hej hej.